hilser broder Vejle. Jeg hilser broder over. We can be golden. Why don't we show? Hvad så, guys? Gys. Ja. Hvad Sørensen er det? Det er jo et andet ord for brødre. Brødre og søstre. Ikke henover over den gode Harald Blåtand har indført kristendommen i dette dejlige land. Så skal vi i kirke i dag. Det hedder altså ikke Harald Blåtand, det hedder Blusner. Du kan selv se det på min mobil. Hvad i himlens navn taler du om? Sikke et nydeligt og guddommeligt værk. Ak ja, Gud har velsignet os. Ej, okay, hvordan fanden kan det her være interessant for jer? Hvad mener du, søster? Kom, lad os bevæge os ind i det guddommelige værk. God idé, broder. A few moments later. Fuck det her lort, det gider jeg ikke. Hvor det uforskammede pigebarn hjemme sætter ikke pris på Harald Blåtands smukke værk. Ak ja.